det er Ottilia. Ja. Ja. Står der her? Sofie. Det gør der. Hvem her? Tine. Ja, og hun er sød. Og her? Thomas. Ja, den er god at lege med. Og her? Heidi. Det er Heidi, ja. Og hende her? Mille. Det er Mille. Hun er sød. Og her? Elsa. Ja. Det Elsa. Ja, ikke gør det, Elsa. Hvem er her? August. Hvor er du dygtig, skat. Og hende her, hun er sød. Grete. Ja. Grete selv. Grete er sød, ja. Og her? Far. Ja. Her? Stod der mor. Der står mor, ja. Der er her, der er den bedste. Stod der Vita. Ja, du er god, skat. Staffer. Christoffer. Hunni. Huni. Farmor. Nej, prøv at se. Lili. Der er kommet pletter på. Ja. Ja, det er fast at give det, ikke også? Fast at give det. Og her? Baba. Ja. Og her? Farmor. Ja, det er rigtigt. Du er god, skat. Og her? Farmor. Yeah!